Too short, so bright, too fast, glum. Too fast, glum. Hej og velkommen til den her video. I dag der skal vi lave Smager på ting 3, hvor vi smager på thailandsk slik. fordi Faxe har været i Thailand og købt noget forskelligt, Nogle klamme sager. ser ret ulækkert ud, og ja, så det er egentlig bare det, vi skal smage i den her video. Og ja, lad os bare komme i gang. Jeg bliver ved med at kigge derovre, det skal jeg ikke gøre, jeg skal kigge derovre. Ja. Okay, vi starter med den her coconut wafers, så ja. Lad os se, Det er sådan noget, det ligner sådan nogle vafler med sådan noget kokosnødcreme i. Det ligner ligesom sådan nogle, der man putter i is. Det lugter af kokosnød. Okay, 3, 2, 1. Ja, det smager bare sådan nogle vafler med sådan nogle der til is. Det er fint. Og vi bedømmer tingene ud for 5 stjerner. Ja. Okay. 3,5. Ja, den var 3,5. Den smagte ikke så meget. Den smagte ikke kokosnød, så ja, det var ikke så spændende. Det er ikke sådan. Næste. Den næste, det er sådan en beng beng, som ligner sådan en myslibar-agtigt. Så ja, jeg håber det smager godt. Okay, den vejer intet. Bare ingenting. Sådan ingenting. Smager ret godt. Smager sgu ikke noget. Chokolade. Men det er det samme som den der anden indeni. Så er der bare sådan noget chokolade og sådan noget udenpå. Smager sådan okay. Smager ikke så meget, synes jeg. Nej. Så den får det samme som den anden, synes Ja, jeg. 3,5. Okay, den hedder Akiko. Akiko. Sådan en lille mand her. Det ligner sådan noget frugt noget ting i det. Ja. Jeg ved det ikke, men Det ligner virkelig sådan vi får bær. to hver. Ej, det er klamt det her. Og mærken, de er helt bløde. Og så er de alligevel hårde indeni. Okay, vi tager dem begge to på en gang. Ja. 3, 2, 1. Og hård i. Fuck, det smager ulækkert. Hvad var det? Var den ikke helt hård? Var den en sten indeni? I er i gang med at filme her. Okay, Okay, den var rigtig lort. jeg giver den 0. Den var sådan, der var som om der var en kerne. Skal vi ikke? Ja, Det var sådan, der var sådan en kerneting indeni. Og så var der sådan noget blødt. ja det var. Som om det er sådan nogle røde, jeg ved ikke hvad det er, med en kerne indeni. Det lignede i hvert fald ikke noget, man kunne, eller virkede ikke som noget, man kunne spise. Nej, det Nå, næste, det er Big Sheet. Big Sheet. Det ligner sådan noget der, Tang der. sådan der tang for ligesom sushi. Det er i hvert fald mega let, og jeg tror ikke, det kommer til at smage særlig godt. Det lugter. det er ikke slik, det der. Det er ikke slik, Fax. Det lugter rådfisk. Vi skal prøve at spise det. Det er ikke slik, det der. Okay. 3, Fuck mig. 2, 1. Two hours later. Okay, altså. Altså, det er sådan lidt chips konsistens, ikke? Det er Men meget, også meget blødt i det. ja, det er meget sådan. Og så smager det bare rådfisk. Sådan, Hvor det er ulækkert. Også bare lugten. Ja. Okay, nu er vi kommet til den sidste ting, og det er sådan det, der ser sådan klammest ud. Sådan nogle banan-ting-agtigt. det er sådan nogle, ja. Det er sådan noget banan, frityre noget, med sådan noget olie og sådan noget på. Og det ser virkelig ulækkert ud. Ej, okay. Ej, det lugter. Ja, det lugter altså gammel frityre eller noget. Hej. Ej, det er helt hårdt. Det minder om sådan en pandekage, der er rullet sammen lidt sådan. Der er ikke engang noget inde i, det er bare sådan. Det er helt hårdt. Okay. 3, 2, 1.
Altså, det havde sådan tørret mango-konsistens, ikke? Men det smagte bare af helvede til. Altså, man kan næsten se det, ikke? Det var rigtig klamt. Det var sådan alt det slik, vi havde for den her video. Okay, vi laver en sidste, hvor vi blander det hele sammen. Det er sushi. Lækkert. De her smager så virkelig godt. De her. Kommer ikke ned på videoen, der kan jeg gøre dig fra. Okay, tak fordi I så med i den her video. Husk at like, subscribe, og så skriv eller noget, vi skal smage næste gang. Selv.